Noget af det bedste her ved jubilæumsudstillingen, det er, hvordan nordisk film har genskabt de her ikoniske scener ned til mindste detalje, som f.eks. her i Vondes stue. Bare for nogle ting. Ja, alting! Eller her i bunkeren for Olsenbanden i Jylland, som faktisk blev filmet lige her på scene 4. Der kommer hele tiden nye effekter til udstillingen, og den seneste til samlingen, det er Vondes natkjole. Hvor er pengene, om jeg må spørge? De tog gas på ham. Så kom og se mere end 150 originale rekvisitter fra Olsenbandens 50-års jubilæumsudstilling. Men husk, udstillingen er kun tilgængelig resten af 2018. Læs mere og bestil på nordiskfilm.dk.